God aften. Her er Hjælpelinjen. Programmet, hvor du kan ringe ind. Har du et problem? Er du ked af det? Kan du ringe til os. Vi har den faglige kompetence, der kan hjælpe dig ud af din krise. Ring på 21 11 11 12. Og vi har allerede en lytter igennem. Det var hurtigt. Folk er fulde af problemer i denne her tid. Og vi har en Melanie igennem. Hej Melanie, hvad kan vi gøre for dig? Hallo? Hej Melanie. Hallo, er jeg igennem nu? Ja, du Er det radioen der? er i æteren, Melanie. Hallo, Hej Melanie. hvad sker der, mand? Hvad sker der? Jeg spørger bare. Der er nogen, der har taget mine tomme flasker, mand. Er du blevet overfaldet, Melanie? Hallo, mand. Jeg står nede ved den her bord, ikke også? Ja, Og kommer der en eller anden, tager mine flasker. okay. Spændende. Kan du give os en beskrivelse af manden eller damen, der har... Hallo, det var sådan en, med en halv point. Og så sådan hår, ikke? Ja, Og så sådan et par sko på, ikke? Og så kommer de og smadrer mig op i hovedet, mand. Og kæft, jeg har totalt blåt øje lige nu, mand. Hallo? og Melanie, hvor mange flasker vil du tro, der er? Jeg havde samlet i dagen, mand. Jeg havde 11,5 eller sådan noget. Omkring 7-8 flasker, mand. Hallo, jeg står dernede, mand. Og var det store flasker? Det var store colaflasker, mand. For fanden, jeg er pisse tunge, mand. Ja. Skal jeg starte forfra, mand? Hvad fanden skal jeg gøre, mand? Melanie, det vi gør, det er, at vi sender en efterlysning ud i radioen på det signalement, du har givet os. Og så vender vi tilbage til dig i løbet af udsendelsen. Og jeg skal ringe til telefonbranchen nede ved Vesterport, mand. Jeg går dernede nu, så jeg kan se den idiot, der har taget mine flasker, mand. Ved du hvad, Melanie, det lyder som altid plan. Vi gør i hvert fald, hvad vi kan herinde. Ja, det er godt, mand. Okay. Godt. Hej. Ja, er jeg færdig nu? Ja, du er færdig nu, Melanie. Nej. Hej.